Mit navn er Patrick Bubli, og velkommen til Sportive Sports. Her hjælper vi atleter med personlig branding, sponsorater og partnerskaber. I dag skal vi tale om et emne, som er relevant for alle aktive atleter. Vi skal nemlig have defineret, hvad en sponsor er, og hvad en sponsor kan tilbyde dig som atlet. Inden vi går i gang, så husk lige at abonnere på den her kanal, hvis du vil høre mere om personlig branding, sponsorater eller partnerskaber. Nå, lad os komme i gang. Til at starte med skal vi lige have defineret, hvad en sponsor egentlig er. En sponsor, det kan være en person, en organisation eller en virksomhed, som støtter atleten med økonomi eller produkter, tjenester eller andre relevante ressourcer. Og til gengæld får sponsoren visse rettigheder. Typisk får de retten til at markedsføre sig til din målgruppe og til at sætte sig i forbindelse med dig som atlet og dit personlige brand. Her kommer vi med tre sponsorater, som du typisk støder på i sportsverdenen. Den første, det er produktsponsorater. Den anden, det er finansielle sponsorater. Og den tredje, det er servicesponsorater. Et produktsponsorat, det kunne bestå af udstyr til din sportsgren, kosttilskud eller andre relevante produkter, som dækker dine behov som atlet. Alt efter hvilken aftale du laver med sponsoren, så får du de her produkter enten gratis eller til en reduceret pris. Den finansielle sponsor giver dig penge. Penge, du kan bruge til at tage til udlandet for at konkurrere eller på træningslejre. Penge, du kan bruge til udstyr eller hvad du ellers har brug for at præstere bedst muligt. Derudover kan den her økonomiske støtte også give dig plads til at fokusere mere på din træning og på at præstere endnu bedre, når du konkurrerer. Og servicesponsorer, de giver dig typisk noget som behandlinger, træninger, rådgivning eller noget i den dur. Lad os prøve at tage et kig på, hvilke fordele der kan være ved at have sponsorer. Den første fordel er den direkte økonomiske støtte eller den her besparelse af udgifter, du har i forbindelse med din sport. Det kunne være i form af penge, tjenester eller produkter. Den anden fordel er, at din sponsor kan stille sit eget netværk til rådighed, så du har mulighed for at udvide dit eget netværk. Og det kan faktisk åbne op for en masse nye muligheder. Det kan blandt andet åbne op for PR-muligheder, eller faktisk direkte at sætte dig i forbindelse med andre virksomheder, som kunne være interesseret i at samarbejde med dig og sponsorere dig. Og den tredje fordel er, at sponsoren kan øge eksponeringen af dig som atlet og styrke dit eget personlige brand ved, at sponsoren sætter sit eget brand i forbindelse med dit personlige brand. Det, der nemlig sker, når du som atlet bliver sat i forbindelse med et stærkt brand, det er, at dit eget personlige brand det bliver styrket. Og med et stærkt personligt brand, så åbner det op for nye muligheder. Blandt andet så tiltrækker det flere sponsorer, men det åbner også op for muligheder efter din aktive karriere som atlet. Når du går på pension fra din sport, og du er færdig som aktiv atlet, så er det nemlig rigtig vigtigt at have et stærkt personligt brand. Med et stærkt personligt brand, så åbner det nemlig døre for nogle andre jobs inden for sportsverden eller for nogle helt andre brancher. Men det er ikke helt gratis at have sponsor. Sponsoren skal nemlig have noget for den investering, de har smidt i dig som atlet. Når du bliver sponsoreret, medfølger der nogle forpligtelser, du skal leve op til. Når en sponsor finder penge i deres eget budget, så finder de ofte pengene i deres markedsføringsbudget. Og det du egentlig vil opnå som virksomhed, når du markedsfører dig, det er, at du gerne vil øge dit kendskab til virksomheden, eller du vil øge kendskaben til de produkter, som virksomheden sælger. Det som en sponsor typisk forventer af dig som atlet, når du bliver sponsoreret af dem, det er, at du fremviser deres logo måske på din kampuniform, dit træningstøj, dit kampudstyr, eller på dine sociale medier. Derudover forventer de måske også, at du deltager i deres arrangementer og events, at du fremmer virksomhedens produkter eller tjenester, og generelt er en stærk repræsentant for sponsorens brand. Det varierer selvfølgelig meget i forhold til, hvor meget du skal give sponsoren, og hvad du skal give sponsoren. Det afhænger af den aftale, som vi laver, og de forpligtelser og rettigheder, som du skriver under på. Og her er det vigtigt, at du ikke sælger dig selv for billigt, men det kan vi komme ind på en anden dag. Lad os lige prøve at tage et rigtig stærkt eksempel på et godt sponsorpartnerskab imellem en atlet og et brand, nemlig partnerskabet imellem Cristiano Ronaldo og sportsbrandet Nike. Nike de giver penge og produkter til Cristiano Ronaldo, og Cristiano Ronaldo han er en ambassadør for Nike. Cristiano Ronaldo han viser Nikes produkter frem, når han løber rundt på fodboldbanen, på hans sociale medier og i andre offentlige sammenhænge. Derudover deltager han i reklamefilm, fotoshoots og events, som Nike afholder. Jeg har faktisk et lille fif til dig, som rigtig gerne vil tiltrække og fastholde sponsor. Når det kommer til at tiltrække og fastholde sponsor, så er det mit bedste råd, det er, at du er professionel, at du er konsekvent
og du er autentisk. Og det vil sige, at du opfylder dine forpligtelser, og du altid afholder dine aftaler. Det, der nemlig sker, når du er i stand til at vise, at du er en rigtig god repræsentant for en sponsor, det er, at andre virksomheder ser dig udefra og tænker, dig vil jeg også gerne samarbejde med. Fordi de nemlig kan se, at du er en god repræsentant for dine sponsorsamarbejder, og derfor vil de også gerne være en del af dit sponsorteam. Det er dog vigtigt, at du altid husker på, at du skal være tro mod dig selv, din egen personlighed og værdier. For det, der sker, hvis du går imod din egen personlighed eller dine værdier, det er, at du begynder at miste troværdighed over for de andre sponsorer, du samarbejder med, og over for det personlige brand, du har opbygget igennem din karriere. Det tager lang tid at opbygge sit personlige brand, men det tager få sekunder at ødelægge det hele igen. Så derfor er det vigtigt, at du altid er tro mod dig selv, din egen personlighed og dine værdier, og du aldrig nogensinde går imod dem for en sponsors skyld. Fordi hvis en sponsor gerne vil have dig til at være en anden person end den du er, så er det fordi, det er et fuldstændig forkert samarbejde. Så er det ikke meningen, at I skal arbejde sammen. Altid find en sponsor, hvor I deler de samme værdier, så I aldrig nogensinde mister hinanden i samarbejdet. Det var vist alt for i dag. Jeg håber, du fik noget ud af at se med. Hvis du har nogle spørgsmål, så skriv dem ned i kommentaren. Eller hvis du gerne vil se mere om personlig branding, sponsorater eller partnerskaber, så husk at abonnere på den her YouTube-kanal, så du altid er up to date. Mit navn er Patrick Bourblé, og her hos Sportive Sports hjælper vi atleter med personlig branding, sponsorater og partnerskaber. Tak fordi du så med.